Så skal vi lave Old Fashion. Old Fashion er jo verdens ældste cocktail. Det er også verdens stadigvæk mest drukne cocktail. Det er sådan en, man kan sætte sig ned og nyde, når det skal være næsten, som sådan en aperitifagtig ting, men også noget, man drikker efter, ja, hvornår det nu skal være. Den er meget enkel at lave med den måde, vi har gjort det her klar til, fordi vi har nemlig igen introduceret vores Sugar Cube, som er specielt lavet til at lave Old Fashion med. Man kan se, så har den lidt farve, fordi der er nemlig appelsinbitter her i. Og så er det selvfølgelig sukker jo. Og man putter simpelthen, det er meget simpelt, putter sådan en ned i sit glas, eller med noget whisky eller rom over. Det er det, som man altid har lavet Old Fashion med. Og Old Fashion er i princippet bare helt fra starten af også sukkerknald, alkohol og bitters. Men her er bittersen allerede i sukker, så man behøver faktisk kun den her ene sukkerknald her. Og den putter man ned i sit glas, hælder whisky over, som sagt, som man lige gjort. Og så kan man lige sådan lade den stå lidt og blive opløst i den her whisky, der er. Man kan også mortle den lidt, hvis man har lidt travlt, som jeg har her, for at komme videre. Man hælder lidt mere whisky på eventuelt. Man lader det stå lige måske et par minutter, hvis man har tiden til det. Og så rører man simpelthen rundt i det her, så sukkeren bliver lidt opløst eller helt opløst i whiskyen. Når man lige har puttet en isterning i, så er den her cocktail sådan set klar. Hvis man sådan lige vil pynte lidt ekstra, så kan man selvfølgelig putte en skive appelsin i også. Den helt rigtige måde at gøre det på, det er faktisk, at man lige twister en appelsinskrald ned oveni. Så kan man jo sådan lige fylde op med det whisky, som man gerne vil have. Sådan en sukkerknald her, den passer godt til sådan 6, 7, 8 centiliter af whisky eller rom, alt efter hvad det er, man gerne vil lave den på. Det er simpelthen bare det, det skal til. Så er den klar. Skål! Lækker cocktail.